Vi skal videre til TV2 Nord, fordi prøv at se godt med her. Og her skal man nemlig se rigtig, rigtig godt efter. Det er nemlig rigtig, rigtig svært at få øje på det, vi leder efter i Nyt fra Regionerne i dag. Altså det der med, at folk står helt stille. Vi skal have en tur til Zumba. Han er bare helt fin. Han har både... han er god til at undervise, og den er bare super. Jeg glæder mig sådan til. Prøv at høre, Zumba, ikke? Det er faktisk Adam Duvohals udtryk, en af de andre medværter her i programmet. Ja, ja. Han har jo dømt Zumba til at hedde Bamsekarate, og man har jo tendens til at give manden ret. Ikke mindst fordi, at Zumba og stripfitness, der er ikke et eneste tv-program i hele fucking Danmark, der har haft et indslag om kvinder i lidt for høj en alder, der danser Zumba eller går til stripfitness. Det må stoppe nu. Ja. Det må dø. Ja. Ikke dem, der deltager, men... fænomenet må stoppe, at det sker i fjernsynet. Ja. Det og håndbold. Kvindehåndbold. Nu kan vi lige der tage... Nå, det var... Der røg vi lidt ud af det. Jeg synes, det er fair. Jeg tænker, hvor hun var på det samme som Cecilia og... hende der... Altså, det, hun var med på det her kvindehold, som tager over i den her uge og siger, nu styrer vi tingene. Andreas, det kan du slet ikke tillade dig at sige, for ved du hvad, at bamskarate, ikke? Det gør bare ingen så glad indeni, og når jeg går til stripfitness, så kan jeg komme hjem til manden, og så bliver han bare... når jeg er som en miskat, der lige pludselig står og danser ind i stuen, op ad bærestolen ude for Dals Bolighus. Ej, jeg er så fræk. Nej, hvor er jeg varm indeni. Nej, ja. Lad os gå videre. Miskat. Oh.